Jeg betragter Uddannelsesforum som et vindue, hvor man kan komme og hente inspiration og motivation og nye idéer. Jeg tror, det er med til at give sådan et frisk pust ind i hverdagen, at man har været ude og lade sig inspirere af hvad andre arbejder med. Og jeg er ikke et øjeblik i tvivl om, at de lærere, der er med, de suger til sig og går hjem og bruger tingene i hverdagen. Der er jo en fantastisk stemning. Der er jo en snakken og en kvideren, og man møder mange af de mennesker, som man kender fra andre skoler, og som man har været på kursus sammen med tidligere, og som man samarbejder med IT-mæssigt. Og jeg kan slet ikke forestille mig, at vi som skole ikke skulle være med.